Jeg hedder Lukas, og jeg spiller i Helsingør. Lille, og jeg synes egentlig, vi spillede en god kamp, men vores forsvar, de var lidt langt væk fra hinanden. Og så når de slog de der dybdebolde, så havde de en lidt hurtigere spiller end vores forsvarsspiller. Og så havde de bare lidt flere og bedre spillere end os. Så, ja. Og så kommer I tomhænden hjem til Gilleleje. Ja, det er ikke så godt, men vi vil gerne have været heroppe eller ude at spille igen en anden gang. Det tør være. Ja. Det er godt. Men hvad kunne det være gået anderledes? Ja, hvis vi lige havde fået snakket lidt mere om, hvordan det var, at vi sad, eller hvordan vi stod på banen, så kunne de lige, vores træner lige have sagt, at vi skulle stå lidt bedre sammen, og så kunne det være, at det havde gået lidt bedre, men jeg synes faktisk, det var ret flot, at vi kom tilbage fra 3-1 til 3-3. Tak skal du have.